at lave et hovedgær til vores seng, vi har oppe i soveværelset. Der har vi ikke noget hovedgær, og jeg tænkte, at det vil jeg prøve at lave selv. Så til at starte med, det jeg har gjort, det er, at jeg har taget nogle rigtig store papkasser og har gemt dem og har nu fået dem lagt ud og skåret til, som jeg skal bruge. Jeg skal have noget, der er 190 bredt og cirka 105 høj i forhold til vores senge. Så det her, det er jo noget, man kan lave, så det tilpasser sig, hvad man nu end har brug for af højde og bredde osv. Men jeg har haft en stor papkasse, jeg har kunnet nøjes med, og så et lille stykke fra en anden en, så der kom nogenlunde samme tykkelse over det hele. Det næste, jeg vil gøre, det er, at jeg skal have tapet de her løse flapper sammen, sådan så der, at de bliver fast, og så skal jeg bare efter have limet det hele sammen. Så hvis vi starter med at bruge tapen, så vender jeg tilbage, når vi skal bruge limen. Og det jeg bruger, det er noget ganske almindeligt pakketape. Man kan også bruge gaffatape og sådan nogle ting, hvis det skulle være det, men det her, det er lige hvad jeg har. Sammen, der skal tæppe sammen, så er næste skridt limen. Og der har jeg en limpistol, som jeg er ved at varme op, som jeg så skal bruge til at så lime de her enkelte dele fast med. Så når den er varmet op, så går vi videre. Og min plan, den er, at jeg limer midterstykket først, fordi de her ender, de kan nemlig vippes op, sådan så jeg limer det der, og så toppen og bunden. Fordi at der er sider, der kan vippes op. Så jeg vil prøve lige så stille at gå i gang med at så få limet det første stykke. Så nu har jeg sådan et kæmpe stykke her. Det næste, jeg vil gøre, det er, at jeg vil prøve at bore nogle huller i pappet. Bare nogle små huller. Jeg har sådan et lille fint bord her, hvor det er, at jeg tænker mig at bore hullerne sådan, så det er, at jeg kan sætte nogle knapper fast på stoffet og igennem vattet, når det er sat på også, for at gøre det nemmere for nål og tråd at komme igennem. Så nu vil jeg prøve at måle ud, hvor jeg skal have knapperne. Jeg har købt 12 stykker i alt. Knapperne, det er sådan nogle mørke nogen her. Hvor der er lidt skin på dem. Fordi stoffet, jeg har købt, det er også mørkt, så det passer til sengene. Men nu vil jeg prøve at måle ud til nogle huller og se, hvor mange jeg vil have og hvordan den overledes. Men jeg har i hvert fald tænkt mig, at der nok skulle være 5 henover, altså
tage 5 den vej, og så 5 nedenunder. Så der kommer de der to rækker. Jeg har ikke tænkt mig at lave knapper i hele stykket, fordi noget af det bliver dækket af sengene. Cirka 2/3 bliver dækket af sengene. Så det er kun lige oppe i toppen, sådan, så det er det, man kan se, der kommer til at have knapper på sig. Men nu vil jeg lige finde ud af, hvor de skal være, og så vil jeg bore dem ud. Nu har jeg fået målt hullerne ud, og jeg har målt ned til, at de går 14 cm ned til toppen. Og så har jeg lavet en markering ved 14 og ved 30 cm nede, så det vil sige, at jeg har en knap her og en knap her. Og at afstanden mellem knap og knap hedder 42,5 cm. Så jeg har den cirka jævnt fordelt, så jeg har de her 10 knapper hen over det øverste stykke. Og det er sådan set rigeligt fint, for når det er et hovedgear, vil jeg heller ikke have for meget, der sidder og generer, når det er, at man skal sove om natten, men samtidig, så skal det jo heller ikke være hele vejen ned. Så jeg tror egentlig, det kommer til at passe fint med der. Men nu skal jeg så prøve at bore her ved mine markeringer. Så nu laver jeg lige et par testhuller, og så må vi lige se, hvordan det går, om det er noget, jeg kan styre selv. Jeg fik lavet mine to testhuller, og det gik fint. Selvfølgelig skal man passe rigtig meget på med det her, da det er et bord, man sidder med. Man kan jo selvfølgelig også lave det uden et bord, hvis der man har noget, der er kraftigt nok til at prikke igennem pappet selv ellers. Men nu viser jeg lige, hvordan jeg laver bordene, eller hullerne. Og selvfølgelig, nu sidder jeg nede ved gulvet, så man skal passe på, at man ikke kommer til at bore ned i gulvet. For det til at lægge igen så vidt muligt i den øverste del. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg har fået købt et stort nok stykke. Men nu vil jeg prøve at lægge det ud, og så må vi se, hvordan det kommer til at være engang. Der var et meget stort stykke til overs i enden, som jeg så klippet af og delt over og får lagt ovenpå igen, så jeg har egentlig 3 lag vat ovenpå pappet, sådan set. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil tage noget universallim, som både er til pap og papir og stof og tøj og sådan nogle ting, og så sætte vattet fast med det her, og så lad det tørre, og så begynde at finde stoffet bagefter og trække det over og sætte det fast igen. Stoffet har jeg også bare tænkt mig at sætte fast med lim, fordi at det kommer ikke til at være noget, der skal bruges så voldsomt, og den kan holde til det, det kan holde, og går den i stykker til næste år, jamen, så må jeg finde ud af noget andet. Det her det er primært bare for at prøve at se, jamen, kan jeg lave noget, som eventuelt kan holde, og bare for at have det sjovt med at så lave noget selv og sige, at man har lavet det selv. Så nu vil jeg sætte vattet fast, og så går vi videre til stoffet. Stoffet klar
til at lægge ud over, og jeg tænker faktisk, at det jeg vil gøre, det er at så sy nålene, eller undskyld, sy knapperne på først med min nål. Altså simpelthen lægge stoffet ud, og så begynde at sy knapperne på, fordi så ved jeg ligesom, at stoffet er holdt nede, når jeg så skal til, og så sætte det fast på bagsiden, så jeg lige pludselig ender med, at det skubber sig og rykker sig og de her ting. Så hvis vi starter med at så lægge stoffet ud en gang her. Sådan, og så vil jeg begynde at prøve at sætte knapperne på en gang her. Stoffet fast på bagsiden. Til det tror jeg dog, at jeg lige flytter det op til bordet, fordi når jeg skal til at gange i bagsiden, så vil jeg jo ikke have, at forsiden her bliver beskidt. Så jeg skifter lige position, og så kommer jeg tilbage, og så må vi finde ud af, hvordan vi får syet stoffen på bagsiden. Jeg kom til at snyde lidt, fordi imens jeg skiftede plads, altså jeg vil over på spisebordet og så lægge gæret her, så tænkte jeg, at jeg sætter lige stoffet fast med nogle sikkerhedsnål på bagsiden i hjørnerne, sådan så det er, at det ikke lige flagrer for meget, og så det var nemmere at have med at gøre. Men det resulterede faktisk i, at jeg fik sat hjørnerne rimelig godt fast. Og når hjørnerne de egentlig sidder så pænt, som de gør, og når selve gæret er blevet så pænt, som det er, så vil jeg faktisk ikke sætte det fast på en anden måde, fordi jeg tænker, at sikkerhedsnålene de kan holde til det, de kan holde. Stoffet flagrer lidt hernede i bunden, fordi jeg jo selvfølgelig ikke har noget heroppe i toppen til at så hive ned. Men altså oppe i toppen, der ser du det egentlig ikke. Der sidder det ret godt, og jeg tænker, det er fordi, jeg har fået knapperne til at så sidde sådan ind. Og bunden den kommer til at så blive pæn, når sengene de kommer op imod, fordi så glatter det ligesom ud. Så det her, det er egentlig det færdige hovedgær. Så nu vil jeg op og trække sengene ud, og så sætte dem fast, eller sætte dem ned bagved, og så vise jer, hvordan det ser ud bagefter.